Hej med dig. Kan du ikke hjælpe mig? Vores bogsorteringsrobot er simpelthen gået i stykker, og den har revet en hel masse bøger fra hinanden. Så jeg mangler nogle bøger at sætte på hylderne. Kan du ikke prøve at hjælpe mig? Så laver vi en historie sammen. Vi kan jo bare finde på, hvad der skal stå, der hvor der mangler en side. Hvis du er klar til at hjælpe mig, så tryk på den store røde knap. Ej, hvor fedt. Den her bog hedder Kaspers skoledag. Side 1. Kasper vågnede tidligt en smuk morgen. Solen steg op over horisonten, og fuglene sang glade sange ude for hans vindue. Allerede her mangler der en side. Hvad synes du, Kasper skal gøre nu? Hvis du vil have, at Kasper skal slukke sin alarm og stå op, så tryk på den blå knap. Hvis du vil have, at Kasper skal slukke sin alarm og lægge sig til at sove igen, så tryk på den grønne knap. Kasper slukkede sin alarm, gabte højlydt og rejste sig langsomt op fra sengen. Kasper kunne dufte friskbagte boller fra køkkenet, og pludselig mærkede han, at han var rigtig sulten. Så han gik mod køkkenet. Hans mor stod ved vasken og pillede løg til aftensmaden. Kasper vidste ikke helt, hvad han skulle spise. Hvad synes du, vi skal vælge? Hvis du vil have, at Kasper skal spise en lækker friskbagt bolle, så tryk på den blå knap. Hvis du vil have, at Kasper skal spise rå løg, så tryk på den grønne knap. Kasper tog en af de nybagte boller, skar den over og smurte et godt lag tandsmør på. Det er bare den perfekte morgenmad, tænkte Kasper. Det eneste Kasper kunne tænke på, mens han sad og spiste morgenmaden, var den søde pige Carla oppe i skolen. I aften var der premiere på den nye superheltefilm i biografen, og han ville så gerne spørge Carla, om hun ville med ned og se den sammen. Mens Kasper sad og tænkte på Carla, mistede han helt overblikket over tiden, og så pludselig, at der kun var 5 minutter til han skulle være på skolen. Det gjorde ham vildt bange, da Carla mange gange havde sagt, at hun ikke kunne lide sløsede drenge, som kom for sent i skole. Han sprang derfor op af stolen og skyndte sig ud i garagen. Hvilket transportmiddel skal han tage? Skal han tage cyklen? Så tryk på den blå knap. Skal han tage sin Hyperspace 8000 version 2 rumraket, så tryk på den grønne knap. Kasper sprang op i rumraketten, trykkede på tændknappen og gav den fuld gas ned ad vejen. Han ankom til skolen på rekordtid, men nej, tænkte han. Hvor skal jeg parkere den? Det tog ham længe, men til sidst fandt han en fri rumraketparkeringsplads. Han håbede sådan, at han ikke var kommet for sent. Kasper løb ind på skolen. Han kunne ikke tænke på andet end Carla. Han måtte bare nå det til tiden. Gangen var fyldt med andre elever, som stod og snakkede. Og Kasper bevægede sig gennem menneskemængden, mens han ledte efter sit klasselokale. Han møvede sig igennem i høj fart og stødte pludselig ind i en. Da han skulle til at sige undskyld, vendte hun sig om, og til hans store overraskelse så han, at det var Carla. Han var helt mundlam, og det slog ham, at nu havde han chancen for at spørge, om hun ville med i biografen. Wow, den her historie er ved at blive vild, hva'? Men hvad gør Kasper nu? Hvis Kasper tør spørge Carla, om hun vil med i biografen, så tryk på den blå knap. Hvis han ikke tør spørge Carla, om hun vil med i biografen, så tryk på den grønne knap. Ej, det vil jeg da rigtig gerne, sagde Carla. Et stort smil bredte sig på hendes rosa kinder. Kan vi så ikke køre i din vildt seje Hyperspace 8000 version 2 rumraket? Så de tog i biografen sammen og fik en vildt god aften. Slut. Det var godt nok en fed historie, vi fik lavet, hva'? Det var du også ret god til. Hvis du vil høre flere historier, så kunne du jo finde en bog at læse i. Det tror jeg også virkelig, du vil kunne lide. Hvis du vil prøve igen, så kan du også bare trykke på den store røde knap.